Axel! Jeg kan gøre, hvad du siger! Det er ud, Tobias. Kom nu! Hvad? Shit, man! Oh! Fuck, man! Oh! Oh yeah! Oh shit! Det står lige der, hvor følelsen står. Wow! Fucking målmø, mand. Det går der højt foran mig og bag mig. Ja. Shit. Hvad så? Bitches. Ja. Åh. Sindssygt det her. Oh, fuck! Ekstra mindre. Ja. Nej! Nej! Jeg kan nå. Åh! Åh! Okay. Åh! Det er lidt godt her. Ja, det er godt her. Oh! Hey! Oh shit! Yeah. Oh! Oh! Fuck!
Okay. Hvad sagt, hvad er du sidst på det her? Ja, den der, ikke? Ja. Den næste. Ikke den der, men den næste. Den der? Nej. Ja, den der. Jeg fik det ikke engang, mand. Hvor er det synd. Ja. Nej. Skyld mig en tid. I live your life. Jeg tænker ikke. Så må jeg ikke det her, så der kommer ret godt skyld op og se. Ja, alle der ikke stå lige nu. Ja! Jeg kan også det her. Jeg kan ikke slippe på min mobil, mand. Det er lige før. Nej! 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 Nej. Ej, den er andet på det, ikke huske. Jeg holder op. Ja, her til dertil. Jeg blev våd! Hvad sagde jeg? Og hvad er Axel? Du ved, at jeg ikke er blevet våd endnu. Den der ser ud. Og så står lige her, Axel. Nå, se! Jeg skal ikke stå, eller? Se! Nej! Ja, så bliver det meget tid. Og så vil du have en. Gå derhen! Jeg bliver foran den der. Noget vind, som du gør. Ja, det er godt. Den er ikke godt af. Shit, man! Det er den, der står på. Shit! Ej, jeg blev fucking våd. Ej, jeg er klar. Hvad? Ja. Det er ham, der står optaget. Han er tredje bedste verdenskamera i Han er Danmarksmester. Nu er jeg så med det, mand. Nu skal vi lige være så ikke derude. Yes! Ej, Axel! Jeg er lidt med ind over det der lort. Nej! Okay, jeg er ude nu. Ja, de skal jo lidt til. Men nu skal du i hvert fald ikke ramme. Ja, så løb nu, der kommer til at følge. Du bliver så løbet der, mand. Jeg er ikke ret spændt. Du kan være nede. Det havde han faktisk. Okay, jeg tager løbeturen. Ej, det er ikke. Jeg tog ikke nogen løbetur alligevel. Kom on,
på dig. Du skal også have masser af tid med Tobias. Fuck, og bøgen ikke var lige ved at ramme på min røv, mand. Oh shit. Nej, det er lortet. Det er faktisk ret. Jeg tror, den er fin. Så løb nu. Ej, den er ikke god. Nej. Det var faktisk okay. Så nu, Axel. Prøv lige så meget til ham, der er surferen. Jeg aner ikke, om jeg kan se ham. Min mobil er gået fucked up, man. Han er derude. Et eller andet sted. Der var ikke noget. Så vil du grine, så bare kom til det. Jeg siger også bare, fuck, hvor kunne det være griner, mand. Ja. Har du gæst den der chip? Og jeg siger også bare, som det gør. Så går der af, Tobias. Ah! Går der af, Tobias. Der kommer ikke noget. Vi stopper lige dernede, der kommer ikke noget. Hey. Åh! Åh! Åh, ja, løb! Åh! Wow! Hvorfor løb du ikke, Tobias? Nej, han skal bare kigge på den pølse. Ja. Jeg skal løbe på den pælfølge. Fuck, man, der blæser af helvede. Den kunne du godt løbe fra. Okay, den kommer sgu ikke engang noget. Nej, jeg tror halvdelen af filmen, det er sådan mine fingre, der dukker for kameralinsen. Det er først senere at komme hjem. Det er alt for, jeg har tabt mit bum. Den der. Har du det? Nej. Den er Tobias, den kan du løbe fra, den ser sjov ud. Ja, der kommer noget. Okay, Tobias, op igen. Bare det der noget, Tobias! Der kommer sådan en følge nu! Du kan ikke nå den, Tobias. Ej, den er for lille. Løb! Jeg kan ikke nå, Tobias. Sagtens. Det kan du ikke se noget. Det var bare... det var ellers ærgerligt, det Ej, det var sjovt, man. Fuck, hvor kunne det være sjovt, hvis Tobias lige har ramt den der bølge. Tobias, du kan bare blive stående, der sker ikke noget. Der kommer ikke noget, Tobias. Det var ikke engang tæt på at være vild, mand. Slå dig ham. Er du fuldstændig under den der bølge? Så løb, Tobias! Tobias, løb! Style! Okay, Tobias! Du kan lige nå den der!